nummer 6-7 en forløbig 3. plads. Så skal vi se start nummer 21, det er Lively Raymakers på Edegårds Lord. Derefter så er det Cecilie Fie Jørgensen og Remi, som skal holde klar på banen. Og start nummer 24, Ida Dupont og Talia Rask er klar i slut. Jeg kan lige oplyse rytterne om, at der vil være en kort pause efter starten nummer 30. En kort pause efter starten nummer 30, hvor vi klar.